Kom nu. Løb, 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 løb. De prøver, de kravler. Kom nu, til. Anders. Bare ind. Bare push, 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 push. De er tre her, de er tre her. Der er en ude på ydersiden, ude på ydersiden. De er her omkring. Åh, jeg blev slået ihjel der. Der er en op med mig. Der er en, der resser op med mig. Kast granat op, kast granat op. Han står lige bag den der. Åh, Anders, du kommer lige op til de yder. Det er dampen, der får dem begge to. Jeg står lige til dem. Det var virkelig godt, det der dampen. Der er en mere, der er en mere. Ja, jeg skal lige have nogle skud. Nej, jeg tror dampen.